Goddag, herr Krøyer. Og velkommen tilbage. Du må ikke gå for mig. Du må være tapper for os alle sammen. Jeg elsker dig, Marie. Jeg elsker dig. Det er bedst, hvis jeg Krøyer ikke får besøg, før behandlingen har givet resultat. Jeg skriver til dem og holder dem underrettet. Vi har været så glade for jeres indsats her den sidste tid. Det er en ekstra lille belønning. Og herr Krøyers lille ildebefindende kommer ikke uden for dette hus. Er det forstået? Hvad skal vi to stille op med hinanden, lille vips? Den er brækket om. Skal vi sætte den på igen?